Her på det seneste er der virkelig sket nogle mærkelige ting. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det virker, som om jeg er med i en film. Jeg har haft forfærdelige drømme. Mit navn er Døden. Okay. Og det værste er, når jeg er med i en dansk socialrealistisk film fra 70'erne. Jeg forstår ingenting. Nu tror jeg, jeg skal dem, jeg hader dig! Leg tusindvis af film og serier direkte fra sofaen. Kanal Digital præsenterer filmtjenesten Go.